kommet til dag 5 i julekalenderen, og Vashti er blevet afsat, og der skal så findes en ny dronning. Og de her unge rådgivere, som kongen omgiver sig med, de foreslår, at de holder en skønhedskonkurrence. Der er 127 stater i hele hans store rige, så der må være rigtig mange fine kvinder at byde ind på det. Så der bliver holdt en skønhedskonkurrence, sådan en Miss Medes, kan vi kalde det, konkurrence. I sidste ende, der handler det jo kun om, at hun skal se godt ud, at hun skal være kongens ultimative trofæ. Nu er det selvfølgelig svært at tro, at der engang har været sådan en kultur, at der kunne finde på at være så overfladisk, at midaldrende mænd vil forsøge at imponere andre mennesker ved at vise deres rigdom og ved at kunne tiltrække sådan en ung, smuk kvinde. Det er jo helt ubegribeligt i vores dage. Men hvad oplever du som værende overfladisk i vores kultur? Det er spørgsmålet i dag.